Cosinus 13,77, som er vores vinkel. Og så ganger vi den med hypotenusen, som er 210. Og nu har vi så fundet ud af, at der fra gulvet og op til toppen er 203,96 cm. Nu skal vi lige tjekke, om der stadigvæk er 50 cm fra væggen og til bjælken. Det tjekker vi. Like you don't even know me no more. Sådan. Så skal vi måle, hvor langt der er fra gulvet og til bjælken. And you can have it right here. Der er 2 meter. Vi har regnet længden B på vores trekant ud via cosinus, og der blev den til 203, og så regnede vi det ud med et målestok bagefter, hvor vi bare målte fysisk, og der blev det kun til 200 cm. Og der er en forskel der, og det tænker vi er fordi, at når man regner det fysisk, så kan der altid være nogle små fejl, og om bjælken ikke er helt lige, og hvorimod hvis man bruger cosinus og sinus, så bliver det som regel helt perfekt. Vi skal finde vinkel A, som i den her opgave er hernede. Og det gør vi ved at dividere længden af B med længden af C. Godt. Så vi siger 100 divideret med 210. Så får vi et decimaltal, og det sætter vi ind i en omvendt cosinusrelation. Og vi tager bare lige de første 4, runder lige op. Og så har vi vores vinkel, som er 61,56. Okay, nu prøver vi at måle vinklen A. Og den er... Nu skal vi se. 60 grader. Okay, det bliver igen lidt upræcist, fordi vi måler i hånden. Okay.